Kan alle sammen? God eftermiddag. Dejlig søndag. Jeg vil starte med at åbne op med en dejlig bøn. For at sætte en dejlig atmosfære her i Københavns gader. Og jeg vil starte med at sige, vores Fader i himlen, vi takker dig for din hellighed og din fred. Vi takker dig for din kærlighed og for alt det, som du er. For alt det, som du gør. For det, som du er hellighed og retfærdighed. Du er kærlighed. Og vi beder for hver evig person, som går på den her gade lige nu. Vi bliver fyldt op med kærlighed. Vi bliver fyldt op med glæde. Og bliver fyldt op med det mod, som kun Gud kan give dig. Fordi Gud, han er almægtig, og han elsker dig. Lige meget, hvor meget du har syndet. Lige meget, hvor meget du har gjort forkert. Så elsker han dig. Og vi beder ikke kun for os skønne mennesker her. Men vi beder for alle de mennesker, som går igennem ting i deres liv. Hvad der sker i Iran. Hvad der sker rundt omkring i verden. Vi beder for fred og velsignelse og sikkerhed. For alle dem, som går igennem ting, som de ikke fortjener, som er uretfærdigt. De mennesker beder vi for, at de vil få det bedre, at de vil finde det håb. Fordi Gud, han siger i Jeremiah 29:11, I know the plans I have for you, declares the Lord. It's plans to prosper you, not to harm you, but plans to give you a future and a hope. Amen. Venner, verden, den ser mørk ud. Så mange ting, der sker rundt omkring i verden, og vi tænker, what is going on? Ting, som ikke burde ske, sker. Ondskab i verden, som sker, som ikke burde ske. Overfor mennesker, som ikke fortjener det. Folk, som sulter. Børn, som mister deres forældre. Forældre, der mister deres børn. Og det er ikke fair. Så hvad skal vi gøre? Hvad gør du? Hvad skal jeg gøre? Venner, bøn er det stærkeste åndelige våben, vi har. Og igennem bøn kan Gud arbejde. Og når vi underkaster hans vilje, vil han arbejde. Vi tror, at Gud, han er årsagen til al ondskab. Men jeg fortæller jer en ting. Gud, han kom på jorden i menneskelig skikkelse som Jesus Kristus. Og hvis vi alle sammen blot fulgte hans bud og levede som han gjorde, så ville verden være et meget bedre sted. Fordi hvad kom Jesus og prædike omkring? Kærlighed. Næste kærlighed. Elsk Gud med hele dit hjerte. Elsk din næste som dig selv. Og hvor meget gør vi det på en daglig basis, skal vi spørge os selv omkring. Nok? Ikke nok? Hvem ved? Du ved, og Gud ved, fordi Gud kender dit hjerte bedre end dig selv. Så det jeg beder om, at vi alle sammen kan blive forenet i, det er at elske vores næste, som vi elsker os selv. Og hvis du ikke elsker dig selv, og hvis du ikke elsker dig selv nok, så har vi en Gud, der elsker dig. Lige meget hvad du har været igennem, lige meget hvad du har gjort, så elsker han dig. I 1 John 1:9 står der, if we confess our sins, he's just and faithful to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Så hvor beskidt du måske føler dig, hvor uren du måske føler dig, hvad du har gjort, som du ikke er stolt af. Hvis du bekender din synder og din urenhed over for ham, så vil han rense dig. Og jeg fortæller jer, venner, hvis I så mig for et par år siden, jeg var så beskidt. Jeg havde så dårlige tanker. Jeg plejede at feste og gå i byen og gå op i kvinder og feste og drukke og være sej og have status. Og den livsstil, som jeg har levet i, men det er ren selvdestruktion, har jeg fundet ud af. Og nu er jeg kommet over på den anden side og puttet min tro i Jesus Kristus, modtaget hans helligånd. Og jeg bliver helliggjort dag for dag. Romans 12:2 siger, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind. Som sker igennem helligånden, du får, når du giver dit liv til Jesus. Til ham, som døde for dig. Som tog alle verdens synder og gik op på korset. Blev hånet og spyttet på. Blev tortureret. Og alligevel gik igennem den vilje, som var faderens, om at tage verdens synder på sig, så vi kunne få syndernes forladelse.
og modtage hans ånd og blive til Guds børn. Så bare vid, at du ikke er for langt væk, at du ikke er for beskidt, at han elsker dig, og han vil have dig som sit barn og beskytte dig. Om det er som, du har angst, eller du er bekymret, eller hvad der er galt, så vil han have dig nær. Fordi jeg har været igennem social angst selv, og været mødt af social angst. Og jeg tænker, hvordan kan jeg nogensinde komme af med det her? Men jeg kom af med det. Men det var ikke igennem menneskelig kraft. Det var igennem Guds kraft. Fordi med mennesket er alting ikke muligt. Men med Gud er alting muligt. Så i stedet for at putte al din tro kun på dig selv, så lyder så det der større. Som er vores Gud. Som er Jesus Kristus. Som vil give dig fred og håb. I det hjerte, som går og er så forstyrret på en daglig basis. Så slutter af her med min første session med at sige, God bless you, og Gud velsigne jer. Og vi beder, og vi takker og priser Herren i Jesu navn. Amen.